Skal du have kørt en særtransport? Og mangler du en specialtransportassistance? Så kan vi hjælpe dig. Hos Stenevad Følgebiler leverer vi totalløsninger af høj kvalitet inden for ledsagelse af alle former for særtransporter og har et bredt kendskab til lovgivningen. Vores professionelle personale ansøger og indhenter alle de nødvendige tilladelser forud for din særtransport i Danmark, Norge, Sverige og Tyskland og sørger for, at alt bliver udført professionelt. Vi tilbyder rutegennemkørsel, ruteplanlægning og route survey. Alle vores chauffører er uddannet og med mange års erfaring i branchen. Ligeledes sætter vi stor værdi i, at vores chauffører er uddannet specialtransportassistenter. Ingen transportopgave er for lille eller stor til os. Ring til os døgnet rundt alle ugens dage på telefon 30 91 79 79 eller 30 91 35 15. Læs mere på stfølgebiler.dk. Stenevad Følgebiler. Totalløsninger inden for særtransport.